Velkommen til Titos World! Det her er min nye kanal, hvor I kommer til at se min vidunderlige hverdag. Den kan både være skør, sjov, spændende og mærkelig for den sags skyld. Du kommer til at møde mig, mine fantastiske venner og min skøre familie. Du får lov at se mine interesser og alt, hvad jeg nu finder på at lave. Jeg kan rigtig godt lide gymnastik, dansk, shopping, YouTube, dyr. Jeg elsker også at slappe af, film, være sammen med min familie og spise slik, fordi det smager godt. Og så håber jeg bare, I like og subscribe og følge med. Og så ses vi bare i en af mine andre videoer. Hej hej! Hej og velkommen til Titos World!